Først vil jeg takke ProInvestor for at have inviteret os. Der var så mange, der kunne være valgt, så jeg tager det faktisk som en ære og takke jer for at have inviteret os. Desværre er det ikke så tit, vi har muligheden for at tale med de private investorer, men jeg kan hurtigt afsløre her, det gælder både vores finansdirektør Hans Henrik og jeg, som er her, som jo står for IR-afdelingen i Exicon, at vi faktisk synes, det ofte er langt, langt sjovere at møde de private investorer. Fordi de møder os i virkeligheden på meget mere på det niveau, hvor vi er, og de har de der sunde, sådan frisk for leveren spørgsmål. Det kommer fra hjertet, hvor de institutionelle, det er, der er typisk en større afstand i der, hvor de er i deres billede, og der, hvor vi er. Så det er faktisk en fornøjelse at møde private investorer, så vi sætter meget pris på at blive inviteret til det. Først så vil jeg prøve at give lige sådan en overordnet introduktion til, hvad Exicon er for et selskab, og hvor vi befinder os henne. Og nok hører vi lidt til i den kategori, som bliver sagt, at vi er biotech, men vi er faktisk et biotech-selskab med produkter på markedet. Vi lancerede det første produkt i 2004, og vi har en guidance på at have et omsætning på et sted mellem 80 og 90 millioner kroner i dag. Vores vækst i vores produktsalg er på 12%. Compounded Average Growth Rate, altså 12% fra kvartal over kvartal, og sådan har det været nu i 16 kvartaler i træk. Det er faktisk noget, vi er meget stolte af i USA, så vi synes, der er alt for få, der har fået øje på, at det er faktisk, hvor vi vokser lige så meget i kvartalet, som de store selskaber gerne vil vokse på et år, og selv har svært ved. Og grunden til, at vi har mulighed for at vokse så meget, er, at vi adresserer et markedsbehov, som virkelig vokser meget. Fordi det, Exicon laver, det er produkter, som forskere, der laver genforskning og det, der hedder molekylærbiologi. Vi benytter det i deres forskningslaboratorier på universiteter, på hospitaler, på farmaceutiske selskaber, i diagnostiske selskaber, i agroindustrien osv. osv. Der er mange, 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 mange steder, de bliver benyttet. Så benytter de blandt andet produkter fra Exicon. Og det vi sælger, det er virkelig en små plastikrør, hvor der er små reagenser inde i, og så sælger vi en protokol, hvor de kan blande A og B og aflæse C og tilsætte D og aflæse E og så videre. Så det er lidt som en kogebog, kan man sige. Forskellen er bare, at volumenerne er små, og værdien er virkelig, virkelig høj. Der er mange af vores produkter, de koster over $20,000 for at få sig et kit. Så det er altså meget dyre produkter, man køber fra Exicon. Hvordan kan det så være, at Exicon kan konkurrere i et felt eller i et marked, som faktisk er meget stort? Det samlede marked for DNA og RNA-analyser, altså DNA-type biologiske analyser, det er faktisk meget, meget, meget stort. Det er mange, mange, mange milliarder stort. Og grunden til, at vi kan konkurrere i sådan et marked, det er, at vi har noget patenteret teknologi. I morges, da jeg mødte på arbejde, havde vi 114 patenter udstedt, og da jeg kom herud, var den stedet til 115. Det er det hastighed, vi flytter os i vores felt. Vi har yderligere cirka 70 patentansøgninger på vej. Så det er faktisk derfor, vi kan have en berettelse i markedet. Vi har en meget bred patentportefølje, som dækker nogle produkter og nogle teknologier og nogle platformer og nogle processer, som ingen andre kan konkurrere med. Og derfor så kan vi få os en plads i markedet. Og det, som vi har af patenteret teknologi, det er først og fremmest den teknologi, vi kalder LNA, som er en måleteknologi. Det er i virkeligheden nogle kemiske komponenter, det er i virkeligheden sukker. Nogle sukkerkomponenter, som vi kan bruge til at måle på biologiske markører eller biologiske kemiske stoffer inde i cellerne. Og derudover så har vi også i vores patentportefølje patenter, der beskytter nogle af de her biologiske markører, som man gerne vil måle inde i cellerne. Og det er jo netop sådan et patent, vi fik udstedt i dag i USA. Så vi dækker ligesom både den teknologi, der skal måle de biologiske markører, og vi dækker også i vores patenter de markører, der skal måles. Så det giver sådan en rigtig god beskyttelse af det segment, som vi adresserer. Og alt det er det, som vi i dag kalder life sciences. Det er vores life science segment. Og der har vi vores hovedkvarter her nord for København, og så har vi et salgskontor, som står for logistik og salg i Nordamerika. Det ligger i Boston. Og derudover så har vi teamet op en lang række distributører, som er i Sydeuropa, og det er i Mellemøsten, og det er ude i Asien, og Australien, og New Zealand osv. Så vi er i virkeligheden et globalt selskab, som eksporterer stort set 100% af vores omsætning. Så lige præcis den type selskaber, som vi så gerne vil have nogle flere af herhjemme i landet, som vokser, og som har en meget stor eksport, og som er videnbaseret.
Derudover så er der den store opportunity, som vi arbejder hen imod, det er at få appliceret de selv samme patenter, de selv samme teknologier, måleteknologier, de selv samme biologiske markører og de selv samme platforme, vi har udviklet i vores life science segment, det vil vi gerne have appliceret ind i det, der hedder molekylær diagnostikken. Det vil sige der, hvor man benytter molekylerne inde i cellen som biologiske markører til at måle en sygdomstilstand eller tilstedeværelsen af en sygdom. Det er også et vækstmarked, som vokser rigtig godt, og som der er meget store forhåbninger til, specielt som vi ser, at der er et pres på vores sundhedssystem, og de skal udnytte de sparsomme ressourcer, som de har, endnu bedre. Man skal være sikker på, at de patienter, der får behandling, de får en rigtig behandling, og det kun er patienterne, der har behov for behandling, der får behandling. Det er det, det gælder om, så kan vi bruge vores ressourcer bedre. Det spil er Exicon også med i, med vores måleteknologi og vores biologiske markører. Og endelig så er vi jo altså listet på Københavns Universitet, og det er måske i virkeligheden derfor, at vi også har en berettigelse for at komme her og tale med jer. Det er således, at når jeg taler om, at vi har to segmenter eller to divisioner, en life science segment, der sælger produkter til forskning, og vi har et enkelt produkt, men vi har også en pipeline af produkter inden for det molekylære diagnostiske, så er der virkelig en meget, meget stor synergi imellem her. Så alt det, vi udvikler til vores life science, det kan i virkeligheden køre igennem de kliniske laboratorier, og så ender det i virkeligheden sidste ende op med at kan bruges som molekylær diagnostik. Og det er jo ikke, fordi Exicon her opfundet hjulet en gang til, fordi der er faktisk mange andre succesfulde selskaber derude, som benytter helt den samme tilgang til markedet, hvor de først udvikler teknologien til forskningen, og så benytter den forskning gennem den kliniske forskning til at kunne udvikle nogle molekylære diagnostiske produkter. Et af de selskaber, der har gjort det meget, meget, meget succesfuldt, er faktisk Roche Diagnostics, som jo også har en meget stor life science division, som netop udvikler produkter, også konkurrence med Exicon, og får kanaliseret det ind til molekylær diagnostik. Så det er der faktisk mange selskaber, der har gjort før os. Forskellen er bare, at vi har et patenteret måleteknologi, nogle biologiske markører, som de ikke har adgang til. Og det er derfor, vi kan få plads i et ellers meget kompetitivt marked. Exicon er, udover at vi har omsætning, så er den faktisk splittet ud på flere forskellige undersegmenter. Og det er den måde, vi typisk ser på det i Exicon, jamen det er måden, vi ligesom får spredt risikoen lidt ud. Vi er ikke bare et produktselskab, eller et selskab med et produkt. Vi har faktisk mange forskellige produkter. Et produktkatalog, det er et af dem, det ser sådan her ud. Men vi har faktisk også forskellige måder at få indtægter på. Den ene er selvfølgelig at sælge vores produkter direkte til kunderne, som er papæsker, hvor der er reagenser i. Det andet er, at fordi vi har mange patenter, jamen så aktivt så giver vi også, eller sælger, skulle jeg sige, vi giver jo ikke noget væk, men vi sælger adgang til den her patentportefølje. Og det gør vi typisk under nogle licenskontrakter, hvor vi kunden til det her, eller brugeren, som skal bruge vores patentportefølje, får adgang til den på specifikke produkter. Og netop sådan en aftale indgik vi her i sommer med Becton Dickinson, som er en af verdens største diagnostiske selskaber, der ligger i USA, hvor de netop skulle bruge vores måleteknologi inden for infektionssygdomme. Og den slags aftaler har vi historisk gået ind i flere omgange, og vi forventer også i fremtiden, at vi kan generere indtægter ved at sælge adgang til vores patenter. Og endelig så indgår vi også i forskellige kontraktforskningssamarbejder med universiteter og med akademiske institutioner, hospitaler i særdeleshed, og som endelig også farmaceutiske selskaber. Så vi har i virkeligheden flere forskellige måder at generere vores omsætning på, og dermed er vi også med til ligesom at mitigere noget af den risiko, der er i vores forretningsmodel. Nu skal jeg ikke lave det her til en biologiteam, men jeg synes alligevel, at jeg skal bruge en lille smule tid på at fortælle, hvad det egentlig er, der sker. For det bliver meget nemt utroligt teknologisk. Jeg vil gerne prøve at tage lidt af mystikken ud af det.